Var det bedre? Ja. Kan man se noget? Ja, det kan man godt. I hvert fald lidt, i hvert fald nok. Det kan godt være, at man kommer til at høre os snakke lidt, men det er lige meget. Det ligger musik indover, så man måske ikke lægger mærke til det. Og så er jeg samtidig også lytte på den her, så det er fint. Hold lige mit løbehjul. Lige se, så I kan se, hvad for et jeg har. Sådan. Så kan I se, hvad jeg bruger som transport. Mit transport indtil videre. Jeg har jo ikke min cykel. Jeg er altså ved at blive godt. Det er ved at blive nok anden. Jeg tror ikke, det bliver mange. Stadig ikke. Tror du ikke? Nej. Det er heller ikke så mørkt, som jeg skulle tro. Det vil blive, hvis det bliver sådan hele tiden. Det er Jo, jo. Altså, det kan godt være, at jeg kommer til at snakke lidt til kameraet. Altså, jeg må bare øve mig. Jeg må bare gøre så her. Måske klipper noget af musikken ud, der hvor jeg snakker. Men der hvor vi går, der ligger nok musik indover. Så har vi hørt hvert fald snart. Der er nogen, der er kedet, så kan man se. Kommer der musik derindefra? Hvad? Der er musik. Nå? Shit, det ser egentlig mørkt ud, den der indgang. Der er hegn for. Der er ikke hegn. Jo. Nej, ja, det er. Men det kommer ind her. Nej. Den er også tilfreds med. Hvad? Der er nogen derinde. Så går lige op. Ja, så hvis I ikke kan regne det ud, så skulle vi hen til det her hus, som jeg filmede lidt af, når man kunne se det. Ja, det er fordi. Hej, hej. Nogen der snakker. Fedt. Kan det også? Ja, du skal lige passe på før. Det er sådan, du går meget meget. Ja. Der har en, kan man se. Så spændende. Det er fordi, det er et hjem... Nej, ikke. Jeg skal sige hjemsøgt. Det er et forladt hus, som man nok godt kan se. Der er en kælder, tror jeg, eller noget. Det tror jeg. Ikke det. Det var for lyset. Det ligner, det er en kælder her. Okay.
Pas på, hvor der er træer, ikke? Der er glas foran. Ja. Nej, simpelthen en kælder. Ja. Så det ser ikke helt nyt ud, kan man sige. Lige en parkeringskælder, synes jeg. Godt ligne lidt det. Jeg kan ikke se, at man ikke kun på skærmen. Og berøm. Hele tiden må du tage Glasskov. Ja. Og kun sandaler på. Ja, det var det, jeg tænkte på. Også fra min der. Der står også et hus derovre. Så de kom ind med mig. Ja. Altså, det... Vi går ikke deroppe, vi bliver sandaler på. Der er nogen, der har spillet noget maling. Ja, den er kommet helt op. Nej. Lige indgangen. Ja, det er måske den vej, de der er kommet ind, fordi herover er der hegn. Ja, ja. Det er ham, jeg går med. Grunden til, at jeg kan se det, er, fordi jeg har blitz på. Det ser ud. Okay. Jeg ved ikke, om der er vildt, men det er lidt på gaden. Ja. Går du op den vej? Ja, så trappen. Der er også farligt heroppe. Der er lidt sten, tror jeg det er. Graffiti. Skinner. Så meget flot ud, når jeg skinner. Der ser rimelig smadret ud derinde. Ja. Shit. Der er en trappe dernede af. En af dørene fører ned til en trappe. Jeg kan lige vise det igen. Ja, I kan se, der er en trappe, der fører ned af der. Ja. Der er også lys derinde. Måske fordi der er nogen liv deroppe. Et sted. Hej venner, siger de bare. Kom, jeg kan se, fordi det er lidt højt op. Jeg kan godt se på skærmen lidt graffiti. Sådan. Det er sådan et forladt hus, det her, må man sige. Altså, lige der er det en dyne eller noget. Og der er også en trappe. Hvis det her, jeg kan godt være, at jeg skuffer jer med, at jeg ikke går ind, men ja, man må ikke, og jeg ved ikke, hvorfor de går ind, så må man. Og det er sundt. Ja, forladte hus er ikke mig. Men jeg tænkte, jeg vil gerne se det. Og så tænkte jeg vil gerne optage det. Og så tænkte jeg vil ikke optage det. Der er en fugl. Nå, det er ikke en sød fugl mere. Det er skeletfugl. Jeg ved, hvad for en rev, der har dræbt den. Det er jo en rev. Godt plet. Mit løbehjul. Der er en kasse. Nu så derovre, hvor der er en kælder. Man ved aldrig, hvem der gemmer sig inde i sådan nogle her forladte huse. Der er nogen. Ja. Hvis I undrer jer over, hvordan jeg fik den her idé at filme det, så er det fordi, at jeg så nogle videoer med nogen, der gjorde det med ham her. I er tæt på, at jeg kan se ham. Ja, han er meget gammel. Det er derfor, jeg kalder ham gammel mand. Jeg prøver at kigge ned i kælderen. Kan vi lige lytte op? Så kan jeg se. Og se igen på den der kælder. Der, jeg tror, det er en Aldi-pose eller noget, der er dernede. I skal se den. Jeg ved ikke, hvor godt I kan se, selvom jeg har blitz på. Jeg ved ikke, hvor kraftig blitzen er. Der er en kraftig tæt på. Altså, hvis I også selv vil se det, så ved jeg, at det er tæt på Amagercenteret. Ikke godt? Ret tæt på. Så Amagercenteret, det var sådan hen ved den der var jeg så gået. Lige der var, kan man se Amagercenteret.
Ja, og så hvis man går tilbage, den har bare farver sådan noget, så støder man på det her store bræt. Jeg ved ikke, hvorfor de ikke har fjernet det, altså. Der er ingen, der bruger det, der. Jeg tror, bygningen altså er lignende. Den har et ansigt. Der er bare graffiti. Det ville være... Altså, det ville være sejt, hvis Nippel talte. Og lidt uhyggeligt. Kan du ikke lige komme herop, så du kan se, hvad der er inde i den der? Okay, så lad det stå. Ja. Tag også lige den her lygte med. Det kan han gøre. Altså... Kan man pas på, fordi der er glas over mange steder? Ja, der er ikke rigtig nogen deroppe af, fordi jeg kiggede ned, jeg kunne ikke rigtig se dem. De også se, der er ikke rigtig nogen. Okay, der er nogen lidt oppe ad trappen, men det giver ikke noget. Og fint. Mærkelig hul. Et rum derinde. Med graffiti. Vi skal høre, hvis I kan høre det der. Og fordi der er nogen. Ja. Altså, jeg ved ikke, hvor gamle de er eller noget. Det, ham, der også talte, han siger bare, hej venner. Ja, han har en ret lys stemme. Men som man kan se, så... Du skal ikke gå ind, fordi du har sandaler på. Så mangler der en dør. Og der mangler nok noget af den her dør. Jeg er flækket af. Det er også... Hvis jeg har nøglen, så prøv, så kan jeg godt åbne. Men jeg tror bare, jeg kan gå igennem. Ja. Så også den der trappe ned, den viste jeg også. Den er meget scary egentlig. Det er bare sådan forladt hus. Og jeg har en selfie-stand, det der, hvor jeg ser lidt længere. Men jeg gør den lige lidt længere. Så jeg kan se den meget bedre dernede. Eller jeg kan nemlig ikke se det. Der er nogen, der trækker vejret herinde. Der er dem deroppe jo. Men bare et lille råd til jer. Hvis I har planer om at gå ind i sådan et her sted som det her eller noget. Ja? Lad være. Det er ikke... hvis det er sådan nogle her steder, så er der jo også fare for, at de falder ned og alt muligt. Så ja. Kan vi se lidt herinde, der er lidt åbent der. Ved det. Det er sådan et meget smalt rum. En dør ligner det noget. Altså... Der har jeg taget noget lærligt drust. Sammen med graffiti i den. Den der er der mange, der kender. Men jeg ved, at det her er hvad? Det ligner noget hegn, eller? Hegnet. Hvis det er, så er det ikke bare noget i hvert fald. Kan vi komme igennem trammerne? Det var Nick. Der er vist ikke rigtig noget herinde, altså udover en trappe og noget mere her. Altså, jeg tror godt, jeg ved, hvordan folk kommer ind. Altså, mig og som den rigtig hedder Jan. Jeg bliver lidt ublitset. Jeg tror, de kommer derind. Jeg har i hvert fald set et par stykker gå ind, ikke? Kom de ikke også ind der, da du så det? Nej, jeg så dem kun helt op. Jamen, jeg har set nogen gå ind. Altså, de kom ind derfra, tror jeg. Jeg så i hvert fald dem gå ind i huset. Jeg tror, det var her. Hold da op, der er en grisbas. Den har krydsøjne, så jeg tror ikke, den... Jeg tror, den kan lyse med sin tryne. Jeg tror bare, den er en lysende gris. Noget der. Bum. Der er et hul. Jeg vil ikke lige gå ned og se på det, hvad der er, for det har jeg bare set nu. Hul. Vis mig dine hemmeligheder. Ja, ja. Hvad er der noget i det der hul? Ja, jeg ved ikke helt, hvad det er. Måske en kloak. Det lugter ikke sådan. Der lugter ikke rigtigt her. Det er jo en kloak.
Og det ligner mit løbeøvelser. Jeg tror ikke, I kan se så godt, selvom jeg har blitz på. Da jeg begyndte at filme, der havde jeg taget blitz på. Ja. Der er mange pladser. Der er en væg med graffiti. Okay, jeg ved ikke, hvor meget man kan se. Jeg vil ønske, at man kunne indstille på blitzen. Det er meget rart. Det ved jeg ikke, hvad. Her er en pil. Nu er der en pil. Er det et sydestativ, eller hvad? Se derfra. Ja, der kom et mølle eller sådan noget. Men hvis jeg skal være helt ærlig, så ved jeg ikke, hvordan det her sted så ud før. Altså, hver gang jeg har set det, så har det set sådan her ud. Skrald. Lige til en livredningskugle kan komme. Nu tager et billede af fuldmånen. Næsten. Ja, fuldmånen. Næsten. Okay, det er ikke helt fuldmånen. Det er sådan en halvmåne, tror jeg. Jeg tror godt, man kan se den. Ja, det kan man da godt. Bare fedt, at man kan det. Og hvis I ikke vidste det, så... Altså, jeg har et GoPro-kamera, men det bruger jeg ikke lige nu. Jeg bruger faktisk min telefon. Fordi jeg har nemlig fået en ny telefon fra Samsung. Hvad var det nu min Samsung? Var det en Samsung Mini? Samsung Galaxy 4S Mini. Samsung Galaxy 4S Mini. Jeg håber, den filmer godt. Fordi det var den, jeg filmer med lige nu. Før havde mit GoPro-kamera, det passede til min selvstang. Så. Og når min mor nåede, så min telefon kunne være det. Så det var meget fedt. Og ja, den sidder egentlig meget fint. Og en lygte. Jeg må undskylde, hvis jeg glemmer at lægge musik over turen herhen. Ja, jeg er ikke så god til det der. Og der er et trappet. Den der fører op, så hvis man kan komme herind, at det der har, så er man meget lille. Så kan man gå op. Det ved jeg ikke. Det er lige forbi. Det der. 3. Jeg ved, at den huset blev forladt. Altså, har prøvet at søge på forladte huse. Så kom det her store hus frem, faktisk. Så man ved også 100% det her er forladt. Den er der igen. Med de krydsord. Jeg tror, den er søde. Der er noget søde her gjorde i hovedet. Måske egentlig en bremse. Der er ikke så langt. Altså, jeg ved i hvert fald, hvis I også kunne høre det. Jeg tror også, I kunne. For de råber meget højt. Hvad? Nej, Jeppe, mor er ved at lave pandekager. Ja. Wow. Meget stort. Meget højt op, må man sige. Det er lidt mørkt. Hvad er det? Ja, det er nok lidt af en stol. Ja. Det er nok også med lidt af en stol. Så den er ikke en helt stol. Der er nok nogen, der har været sure på den stol. Kom ind her. Man kommer ud her. Og man kommer ind her. Men jeg tror ikke, den her vlog bliver meget længere. Det kan være, at jeg kommer nok tilbage og afslutter vloggen derhjemme. Så ja, vi ses nok bare derhjemme. Kan I lige få et sidste blik af dette hus, hvis I kan se det. Jeg tror, jeg klipper nu. Så jeg kommer hjem. Jeg kan sidde her i en sofa. Ja, men jeg vil bare sige mange tak, fordi I har set videoen. Og ja, ses i næste video. Jeg ved ikke, hvad det bliver, men ja. Husk at like og abonnere, hvis I kan lide videoen og min kanal. Jeg synes, det er hyggeligt, så ja. Hej. De er så røde.